Horns og Vejle. Det gør der halv Vejle og Horns. Conny, det ligger lige mellem de to store købsteder. Ja, det er der, du blev døbt. Ja. Men hvem var mere med til den der? Var din mor også med til den dåb? Nej, det har hun ikke været. Hun er ikke engang stået ud i sengen. Nå. Hvordan fik I så fat i... Ja, det er min gudmor. Jeg ved godt, hvem der har været. Hun død nu. Jeg tager med hende en gang og siger, jeg er din gudmor. Jeg har stået bor der i kirken, sagde hun. Nå, sagde hun det? Og det var også en anden kusine, der var stået færd hos mig. Ja. Men de er væk nu, de er jo ældre end mig. De er jo noget ældre. Men jeg har set dem, jeg har kendt dem også. Ja, du kendte dem også? Ja, det gjorde jeg. Jeg kendte de to færder, jeg havde. Gudmor og færder. Ja. Det gjorde jeg. Jamen, det har da været helt sjovt alligevel. Ja, du kan jo ikke huske det, du har jo fået det fortalt jo. Ja. Du er den ældste af dem alle. Nej, hvor gamle? Hvem var den ældste af jer? Nej, og jeg nøb som træs. Hvor mange børn var I, var? Vi var 10. Prøv at fortælle navnene. Ja, nu skal jeg sige Martinus. Ja. Og Kristen. Ja. Kristen. Else. Katrine. Sofia. Og Julius. 5. Julius. Terkel. Ja, Terkel. Det var 6. Martin. Det var 7. Rasmus. Og så tvillinger. Det var 2. Det var 9. Og Tilde. Tilde, ja. Ikke at forglemme. 10. Ja. Kan du se, det er de alle sammen? Ja, og Marius. Ja, ham har jeg talt med. Han har du talt med. Ja. Det er din far. Ja, så I var der en ordentlig flok. Ja, det var vi. Var I så ude at tjene alle sammen tidligt? Ja, vi var ude at tjene i hvert fald. Jeg kan ikke simpelthen rigtig huske det. Det læste så meget. Vi var ikke hjemme i hvert fald. Nej. Det ved jeg, det var det ikke råd til. Nej. Vi har været ude. Jeg kan simpelthen ikke rigtig huske, hvor jeg var henne, men jeg har ikke været hjemme da. Nej. Hvad lavede din far? Han var landmand. Han var landmand. Ja, en lille gård. Ja. En lille ejendom. Vi har gården, det hænger inde på væggen. Ja, det er den derinde, ja. Så det var der noget at lave den ejendom der. Ja, for søren. Ja. Det var det. Men hvordan fandt du på at komme til København? Far og mor, de var jo derovre. Hvordan fandt du på, at du skulle derover? Det er ikke det, så mange år siden nu. Ja. Hvordan fandt I ud af det? Du kom, der var ikke Scavenius, han hed, ham du arbejdede ved. Scavenius, hvem var han? Var det ikke ham, du arbejdede for som stuepige? Nej, Scavenius. Nej, jeg kender ikke nogen Scavenius. Nå, jeg synes, det er det, du har fortalt en gang, at du arbejdede som stuepige. Ja, det var i Østbanegade. Men de her dage Scavenius. Nå, jamen jeg ved ikke, hvad de hed. Jeg synes bare, jeg har hørt, det skulle være ved Scavenius. Så har jeg glemt det der. Jamen, jeg har jo flere. Nej, jeg var en sted i 5 år som stuepige. Eller, ja, det var jeg glad for at være. Det var noget af det Østbanegade. Ja. Men det var også noget i Christianiagade. Mhm. Og det var store herskers hjem, jeg var. Nå, det var det. Ja, det var det. Det var det, ja. Ja, en hver en. Hvordan kan være? Jeg kan ikke huske noget. Og jeg er ikke ked af det, for det generer mig en del, Connie. Ja, det kan jeg da godt Det forstå. generer mig, når jeg ikke kan huske. Ja. Og jeg er ked, men jeg kan ikke gøre for det. Jeg kan ikke huske. Nej. Det er glemt. Men ja, der er flere billeder af dig også, hvor du er mørkhåret. Det kan du i hvert fald godt huske, du har været. At du har været helt sorthåret nærmest. Du har ingen billeder af dem? Jo, der har jeg derhjemme. Har du det? Ja, det har jeg. Jamen, det har jeg. Det kan jeg huske. Det, vi har haft billeder hver finde i dag. Ja. Jeg ved, hvor jeg har lagt. Jeg har lige haft det med over jeg har lige haft med over i centret. Hvor har jeg lagt det hen? Ja. De er lige ved at lade i skuffen der. Jeg ved ikke, jeg har lige haft det med over i centret. De vil ikke tro det. Vil de ikke tro det? Ja, nej. Det er da umuligt, du kan være mørkhåret, når der er helt lyshåret i dag. Så jeg tænkte, de skal se det, solen her, de skal se det, at det er rigtigt, hvad jeg siger. Og det sagde jeg også. Ja, det er jo sjældent, at jeg har set det, at det har været så lyst og bliver som, undskyld med mørk og bliver så lyst. Jamen, nu skal I se det, sagde jeg så. Det kunne de også se, det var rigtigt. Ja. Min mor har lagt, det er lidt, jeg bliver vist af billedet i dag. Ja. Jeg kan ikke finde, hvor
det er Jamen, jeg har et billede nede fra Søerne blandt andet, hvor du står sammen med dengang hun hed Grete. Hvad hedder han? Martins kone. Ja, Martins kone, ja, det Ja. er rigtigt. Ja. Så stod du dernede. Ja, det er Martins kone, ja. Ja. Kan vi må leve endnu. Det er godt at vide. Det er ikke godt at vide. Hun var mig lidt ældre, tror jeg. Var hun lidt ældre? Ja, Hun var tror også helt mørkhåret, kan jeg huske. jeg. Ja, Særlig. ja, nok ja. Jamen, jeg har da et billede, hvor de alle sammen på. Har I ikke det? Jo, jo. Det har vi. Hvor I er med hele, alle 10. Ja. Ja, det har vi. Et eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvor det er henne, men far og mor havde der et billede liggende, som jeg, Jamen, det har jeg, som jeg har derhjemme. Ja. Jeg kan ikke finde det. Nej. Jeg kan ikke finde det. Og det er jo det, de så det, og nej, jeg kan ikke finde noget der. Jeg har let efter en ting, jeg skulle prøve at vise dig det. Men du ved, hvad det er for noget. Så Ja, jeg ved også, du har været mørkhåret. Ja, så er det lige med. Ja. Man kan så godt blive mørkhåret, og så blive hvidhåret, efter man har været mørkhåret. Det kan man godt, ja. Husk på, det er jo ikke sådan, som dit kan man sige, det er jo helt hvidt. Ja, ja. De der Mit det er hvidt. gråt. Ja. Mit det Og så er er der ovenkøbet om kraftig. ja. Og så jeg fik de klippet, så var det meget mere kraftigt. Jeg blev lige klippet, før du kom. Ej, jeg klippede med masser af hår af. Ja. Så er jo målen sådan lige så langt igen. Ja, ja. Så hænger den helt ned i nakken. Ja, ja. Ja. Ej, det er jo Gitte, sagde jeg tror nu, du skal have dit hår klædt, det er blevet for langt. Fordi hun går nemt med at vaske mit hår.